Nu vil jeg vise, hvordan man vasker et meget beskidt trægulv. Det her det har været udsat for en ombygning i en lejlighed, så det er et rigtig godt eksempel. Der har været slæbt meget skidt hen over det. Som man kan se, så har jeg vasket de to brædder ud til højre i går, og træet er tørret op. Så kan man ligesom se forskellen, hvordan det kommer til at se ud. Men du tager simpelthen to 10 liters spande og fylder op med varmt vand. Den ene bare 5 liter i. Og så pisker du en deciliter sæbespåner ud i. Du skal ikke bruge brun sæbe, det udtørrer træet. Sæbespåner, det går simpelthen ned og plejer træet. Så plasker du det til med sæbespånervand. Ups, skal vi se her. Og det lader du så ligge i, ud over hele gulvet. Og det lader du ligge i 5 minutter, eller sådan noget, når du har plasket hele gulvet til. Og så tager du en gulvskrubbe uden skaft. Og ned på knæ. Ned på knæ simpelthen, og ned og skrub, brug noget knofedt. Og så skrubber du til, selvfølgelig bruger begge hænder, og det skal være på langs af træet. Og så kommer der sådan noget gråt skum, når du har gjort det et stykke tid. Det skal selvfølgelig lige ligge og trække, som jeg siger, i en 5 minutters tid først. Så når du har gjort det, så tager du gulvkluden fra spanden med det rene vand og tørrer det op. Og så plasker du til en gang til med sæbespående vand og gør det en gang til. Og tørrer det op med den rene klud bagefter. Så bliver det altså lige så pænt som det, jeg viste først. Og det som den rene klud gør, det er, at den jo fjerner sæben fra overfladen af brædderne, så der ikke kommer sådan en sæbefilm ovenpå på brædderne. Så den måde, der gør man sit gulv rent på og vedligeholder det, så det også bliver smudsafvisende, fordi der kommer det lag af sæbespående fedt ned i brædderne. Så bare i gang.